Fuck dig, og fuck dig. Ej, hvor er jeg rasende. Ej, du har Cecilie røget ud i første runde. Ja. Hvor skuffet af? Jeg vil have den anden side. I to, jeg er en. Vi er meget skuffet, men det er på grund af, at vi har ikke fået... På grund af her. Nej, det er på grund af her. Vi kan ikke kommunikere. Nemlig, det er der problemer. Rasmus og Christoffer, tillykke med sejren i første runde. Jo tak, jo tak. Tak. Hvordan vil I beskrive jeres styrker og svagheder? Altså, han er elendig, jeg er pissegod. Det er sådan, vi plejer at køre det. Og så bliver det noget med, at jeg tager målmanden, og så prøver han bare at få bolden ind. Selvom jeg er elendig, selvfølgelig. Ja. Vi står her med vores bordfodboldekspert, Anders Balling Christiansen. Hvad vil du sige om niveauet indtil videre i turneringen? Jeg vil sige, at niveauet det har været sådan lidt sådan lavt, synes jeg. Det er pisse smart. Nu snyder vi også lidt selvfølgelig. Vi har jo selvfølgelig coach på, så... Ja. Og hooligans. Så Det er vores hooligans, de tæver de andre. Og så de har svært, altså det brækker deres fingre. Vi er altid på hjemmebane, faktisk. Ja. Så. Ja. Det er pisse smart. Så hooligans, det er sådan noget, som stiller jer positivt overfor. Ja. Helt klart, bestemt. Altså, det støtter vi 100%. Ja, det gør vi. Så mere vold i fodbold generelt? Ja. Generelt, ja. I er gået videre til anden runde. Har I en ønskemodstander? Vores engelskmand. Der er sådan lidt tvivl om i øjeblikket, hvem der har været turneringens hidtil dårligste spiller. Mener du, det er Bøje Rindhardt, eller mener du, det er Daniel Mølgaard? Jeg mener 100% det er Bøje Rindhardt, fordi at Bøje, han har bare overhovedet ikke styr på det der spil. Nej. Kan man spille mod ham der? Kan jeg spille mod ham? Nej, det kan I ikke spille sammen. Hvad er det for ikke? Ikke med dig. Altså, Daniel, han har... Det ved jeg faktisk ikke med Daniel. Altså, jeg har sgu ikke lige... Jeg var der ikke lige til Daniels kampe. Men jeg tror, det er helt klart Bøje. Det går slet ikke med Bøje, når han spiller. Var der en mulig taberfinale der? Altså, Bøje... Det kunne da godt være. Det synes jeg faktisk, der burde blive arrangeret. Fordi at det vil være... Det vil være godt. Og Bøje, jeg kan forstå, at din modstander fik en meget positiv oplevelse. Ja, det gjorde de. De fik lov til at se læreren for fuld udblæsning, og så vandt de så, men det er et eller andet med de regler, der gælder for det der, som jeg ikke helt havde forstået. Hvem vil du umiddelbart sige var favoritter til at vinde turneringen indtil videre? Det må jeg jo nok sige, at det er mine to drenge, Jonas Ginge og Pau Poulsen. Boys, hvad gik der galt? Altså, jeg vil lige starte med at sige, at baneforholdene, de var helt ude at skide. Der var modvind, vi har fået en helt forkert banehalvdel, det var fandme skuffende, altså. Ja, så vi satte så meget på pasningsspillet og kontrarne, og dommeren, jeg tror, han blev stukket. Han blev ved med at dømme over side. Det var en kæmpe katastrofe. Vi vil ikke snakke om det. Altså fuldstændig, de pakkede sådan i forsvaret, der var slet ikke nok konkurrence for den kamp der. Vi havde den faktisk, vil jeg sige. De spiller rent på lange bolde. Vi kører tekniske kombinationer op igennem kæderne, ikke? De pakker sig fuldstændig, kører lange bolde og dødbolde. Jeg synes fandme, det er kedeligt måde at spille fodbold på. Norsk mentalitet, de kører, men sådan er det jo. Elendigt. Vi har uden tvivl fortjent at vinde den her kamp, synes jeg. Og Mohammed og Valborg, rygterne siger, at I er favoritter til at vinde turneringen. Hvad siger I selv til det? Hvad siger du? Vi er ikke overrasket. Vi skal få at ydmyge. Altså, vi går efter at vinde det hele. Okay, vi går efter at vinde alle kampe 10-0 i hvert fald. Hvor meget har I tabt igen? Det udtaler sig ikke om det pjat der. Okay. Jesper, hvordan vil du beskrive Mortens styrker og svagheder? Morten, hvordan vil du beskrive Jespers styrker og svagheder? Ja, han er elendig mixet op med elendighed plus elendighed, tror jeg. Ja, styrker, det må være noget i stil med at lægge et puslespil med et par grillhandsker på, tror jeg. Ingen styrker overhovedet? Og svagheder. Det er så alt det andet? Det er sådan set bare generelt ham i det hele taget, tror jeg. Det må noget af den stil. Hvordan vil I sige, at samarbejdet er sådan rent generelt, og måske især omkring bordfodbold? Vi er gode til at slås med hinanden, tror jeg. Ja, jeg tror også, de interne kampe, de er faktisk lidt vigtige. Ja, det er bedre at vinde over hinanden internt, end det er at vinde over modstanderne, tror jeg. Godt. Så vi regner med en kamp i badet, eller sådan, en plejer at sige? Her har vi så Carsten, som har tabt endnu en bordfodboldkamp. Og hvad har du at sige til det, Carsten? Jeg er først og fremmest utroligt skuffet. Især over mig selv, vil jeg sige. Jeg synes, at Sofie gjorde det fremragende, men ligesom jeg mangler det sidste. Jamen, har du overhovedet vundet en bordfodboldkamp før? Nej.
Hvor er det, I mener, at jeres styrke ligger i forhold til den meget svære modstand? Altså, vi har et godt kampopråb. Hvad hedder det? Kamphæfting? Kampopråb. Cheerleading. Ja. Og så skal vi høre godt musik imens. Okay. Vi skal se nogle fra. Ja, det skal vi. Karoline har ikke nogen god musiksmag. Jo! Thomas! Okay, men hvad satser du på næste år, eller? Selvfølgelig. Det kan kun blive bedre. Eftersom vi har vundet over Karsten nu, vil vi bare gerne sige haha, in your face! Hvordan føles det at tabe til 2 piger? Det var 2 meget gode piger. Var det fedt at vinde? Ja, jeg synes, vi spiller det ud med i kamp. Flot over kanterne. God mål og hele, ja. Må jeg se jer være glade? Nej, det var jo fail. Se trist ud, kom. Se trist ud, kom så må jeg se noget. Kan jeg se en lille tårer? Jeg tror, hans skyld. Kom nu. Kom med. Hvis ikke jeg har haft sådan en inkompetent marker. Så ondt er det bare. Så det er bare din markers skyld, du rykker ud af turneringen nu? Ja, jeg vil sige, det er Carstens skyld. Han hopper for meget. Og ryster for meget. Ja. Nadja, hun dropper dig nu, fordi du tabte bordfodbolds. Det gør hun nok. Jeg regner i hvert fald ikke med at få noget af det næste mange. Hvad er jeres kampråb egentlig? Jeg har ikke hørt det endnu. Vi har ikke noget kampråb. Jo, kom nu. Det er yes! Eller også ikke noget, fordi vi tænker, at vi er så gode til at... Jeg synes, de der andenårselever fra IT-eliten, de er stærkt overvurderet. Hvordan føles det at vinde? Rigtig godt. Rigtig godt, ja. Regner I med, at I kan vinde det hele? Ja. Er du sikker? Ja. Den er helt lort. I vinder det hele? Hvorfor står du og holder dig sådan for panden? Fordi at jeg er gået over til en anden kultur. Jeg er gået efter. Ej, det er super. Ja, okay. Det kunne jeg da aldrig finde på. Alex, som manager for Christoffer og Rasmus, hvad siger du til det her nederlag? Det er ikke så forfærdeligt godt. Vi formår at lukke modstanderne ned og få scoret nogle rigtig flotte mål, men så lukker vi dem fandme ind i kampen igen. Det er fandme noget lort. Ja. Betyder det, at markerskabet nu vil blive opløst? Ej, det er godt det der. Kom nu. Kom nu. Skal vi bygge Christo? Ja, skid på lyset. Det forventer jeg ikke. De har nogle rigtig stærke bånd på det hold, og jeg tror bare, vi kan holde den kørende. Ja. Hvis det var, du skulle pege på et svagt led i markerskabet, hvem skulle det så være? Ja, det måtte være Christoffer. Rasmus kan både i angrebet og i forsvaret. Christoffer, han kan kun i forsvaret. Det er derfor, de også går imod holdplanen, da de bytter om på pladserne. Godt, så er I i finalen. Tillykke med pladsen i finalen. Tak. Havde I selv regnet med at nå så langt? Nej, vi var undertypet. I var undertypet. Og nu skal I så op mod en meget, meget stærk modstander af morgenformængden. Tror jeg også, I tager den sidste? Ja. Det er lidt held og rammer dagen. Men er de virkelig så gode, som folk siger, de er? De der fra tredje væk? Nej. De har bare været heldige. Jamen held og lykke i morgen. Tak. Regner med at gå hele vejen? Ja da. Det kan vi lige så godt, når vi er i finalen. Ja. Nu må man sige, at vi slår favoritterne de bedste ud. Ja. Hvorfor tror jeg, at Valborn var favorit? Han er lidt overvurderet. Folk gør ham til, hvad han er. Ja, Valborn? Ja. Så det er virkelig Mohammed, der er deres stærkeste kort? Ja, han er faktisk meget undervurderet. Mohammed, vil jeg sige. Ja. Okay. Det var fucking elendigt. Hvordan var det at tabe? Hvordan det var at tabe? Fuck dig og fuck dig. Ej, hvor er jeg rasende af det der, mand. Hvad, kan vi få det på ord for vinderne? Var det nemt? Det er fremragende. Det er noget pis, I ikke kan finde ud af at styre de der regler. Hvad blev der? Det er der 2 op. Hvad blev der 2 op? Fuck ja. Fuck ja, alle sammen. Fuck ja.